Jeg tror ikke, den skal tage afsted nu. Jeg tror, hun smutter nu. Nu står hun lige og kigger, hvor hun skal løbe hen af. Nej, så lægger hun sig sgu ned igen, gør hun. Nej. Så, nu går den. Er det rigtigt? Går den ikke herover af? Jo, den gør sgu. Ja, den gør sgu. Hvis vi alle sammen siger. Så. Den går lidt imod venstre. Du kan nu stikke en hoved frem der, hvor de står. Der hvor alle de mennesker står, der står man foran nu. Men for søren sidder han fint. Puha. Amen. Ja, nu kan man sætte mig da se. Lige nede i hullet der. Du filmer der. Jeg filmer alt det, jeg kan. Den kigger herover. Ja, den bevæger sig lidt, ikke? Ja. Så er den cool. Så, nu rejser han sig lidt op. Jamen, altså. Den er midt i det mørke lyng der. Ja, til venstre for. Til venstre for de folk der. Nu bevæger den sig mere til venstre. Nu går den. Nu er den ud for den hvide bil. Lige foran den hvide bil. Nu er den bag.
tårn op endnu. Den rejser sig op. Den rejser sig op nu, Eskil. Ja, ja. Nu kan vi se. Nu sidder den vist op. Hvis han ikke kan se nu, så skal han til øjnene. Hvad siger du? Er det en lands bedste ulvefolk, der ikke kan se den? Ja. Det er med haler det hele nu. Men den er meget mere brun, end jeg troede nu, den var. Den der. Ja, ja, ja. Med ryggen til. Den står lige ud for de tre mennesker, ikke? Eller med røven til. Ja, nu går den. Nu ser den. Nu ser den. En tamul. Jamen, den er nemlig ikke så sky hernede. Nej. Det er kendt, der er en her. Hvad siger du? Det er kendt, der er en her. Ja, ja, vi har fulgt den langt, så vi har lige fundet lort af den sidste gang. For en måned siden, der fandt vi dampende lort af den. Lige herovre. Den er flot, og de der hvide kinder. Ej, hvor fint. Åh, nu strikker den sig lige og gaver. Åh, for skyld af kæft. Du kan ikke se noget nu, for nu filmer jeg. Åh, kom og kig. Ja, den fylder meget mere, end man lige tror. Jeg står på banken her.